Sådan en pragtfuld søndag morgen. Jeg sådan går ud og kigger. Og fuglene pipper. Jeppe, den er værd. Og så har vi ham bøgetossen her. Prøv nu at se. Jep, dreng. Alle roserne. Og pragtfuld udsigt over Vestjylland. Ah, men der er jo ikke et øje tørt. Og lidt på fornemmelsen af, at vi skal ud og slå græs i dag, når det meste af fugten er gået af jorden. Kom dreng. Vi væltede lige. Og Jepper. Jepper. Hej dreng. Hvad så skat? Kunne det også godt være, at buskrydderen måske lige skulle smække en lille tur? Prøv nu at se her. Wow. Ja, ja. Fortsat god søndag til dem, der gad at kigge med så længe.